Hvis du gerne vil leve resten af dit liv, så er det mest optimalt for dig. Og hvis du gerne vil gå sådan endnu mere med dig selv, så er der 4 trin, som er sådan helt fundamentale for, at det kan lykkes for dig. Og jeg vil gerne dele den første med dig lige om lidt. Jeg hedder Malene Solborg, og den her grundopskrift på de 4 trin, det er den, der har bragt mig hertil i mit liv, hvor jeg er i dag, hvor jeg har overskud og hvor jeg er glad. Det er mest af tiden, i hvert fald. Og det er også den, jeg bruger igen og igen og igen, når jeg vil nå endnu mere af det, jeg gerne vil og drømmer om. Og det første trin, det er at finde din energizone. Altså kom ind i den tilstand, hvor du overhovedet kan designe og skabe og finde ud af, hvad det du vil. Og den energizone, den er du ikke i, når du har 20 bolde i luften på samme tid. Eller når du suser fra det ene til det andet og er lige sådan lidt bagud konstant. Eller når du hele tiden lige tænker, jeg skal lige, og føler, at den ene deadline afløser den anden. Eller der, hvor du dropper dine pauser. Eller tænker, at det ikke er nødvendigt at lade op. Altså der, hvor du giver køb på dig selv, er i hovedet og suser afsted med høj fart. Så hvis du gerne vil lære endnu mere omkring det første trin, og også de andre, så vil jeg invitere dig til mit webinar på tirsdag den 27. februar kl. 20. Der gennemgår jeg nemlig hele grundopskriften, alle 4 trin med dig. Du er hjertelig velkommen tirsdag kl. 20, og jeg vil elske at se dig. Vi ses.